Yes. Hej Pia. Hej. Jeg vil bare definere, hvad klogskab er for mig. For mig er klogskab ikke noget med speciel viden inden for et specielt område. For mig er klogskab noget, der er baseret på, at man kan gå godt igennem livet. Han er nok klogere end gennemsnittet. Og han har meget med ørerne. At man kan komme igennem livet ved at svare ærligt og klogt. Det er simpelthen klogskab for mig. Jamen, Dakan er da lidt klog. Er han lidt klog? Det er det. Tak. Den næste dreng, det er Emil. Kæft, hvor er det godt. Nej. Han reddede virkelig min aften, må man sige. Du skal beskrive den sjoveste episode på Paradise Hotel, imens du laver sprællemand. Okay. Ja, men Nick, ikke? Han kan ikke så godt lide ost. Det er han pænt ude med, ikke? Og så står han op ved baren og kaster toasten af helvede til. Og så... Stop. Den næste dreng, det er Kasper. Goddag, piger. Hej, Kasper. Ser godt ud. Lige måde. Vi knapper op, og så gør man sådan her. Hold da kæft. Oj. Are you serious? Jeg vil også se nogle søde ting til i hvert fald en person herinde. Det var så godt, Kasper smider tøj igen. Jeg kunne godt tænke mig at få en frivillig til at lige at sprøjte mig lidt ind i solcreme. Skal jeg gøre det? Ja. Og whoopty. Jeg har faktisk ingen idé om, hvorfor Kasper smider tøjet. Så samtidig så synes jeg, at Lis, hun skal vide, at hun er en af de sødeste piger, jeg nogensinde har mødt. Helt ærligt. Og jeg er rigtig glad for at stå sammen med Lis. Nå. Og hvis du har det på samme måde, så vil du give mig et lille kys. Hvor sødt. Helt forlegen og sådan helt... Nu, der er det blevet tid til, at vi skal se Nicks følsomme side. Frække Hej Pia. Godt at se jer. Lige måde. Lige måde. Og Sille Maria, jeg vil lige komme med op til mig. Jeg har aldrig før dannet så hurtige følelser for en pige, som jeg har med dig. Jeg ved godt, at jeg indimellem kan virke som om jeg er en drengerøv, men jeg synes, at en person som dig fortjener at få den sande Nick, og det håber jeg på et tidspunkt, jeg får lov til at vise dig. Jeg har faktisk tænkt mig at symbolisere mine følelser for dig med et armbånd. Det har regnbuens farver, og jeg synes, at du er lige så farverig smuk som regnbuen. Det mener jeg. Der bliver jeg godt nok rørt. Næste performer, det er Danny. Hej piger. Hej. Bonsoir. Jeg kunne godt tænke mig at bruge dig, Tina. Sådan der. Kig en dybt i øjnene. Du ser fantastisk ud. Ej, lad mig komme op herfra. Jeg synes, du har nogle fantastiske øjne. Dit smil, det er fantastisk. Jeg ville have mig selv, hvis jeg ikke fik udtrykt de følelser for dig. Så jeg håber, at vi sammen vil kunne nyde den her aften sammen. Hold da kæft. Lige nu så tvivler jeg selv på mine egne evner til at forføre nogen som helst. Jeg er sikker på, at I alle sammen har glædet jer rigtig meget til at se Niklas' sexede side. Ja. I know you want me. I made it obvious that I want you to. So put it on me. Det er utroligt grænseoverskridende. Imens jeg danser, tænker jeg, fuck. So give it to me. Jeg var virkelig helt i min egen verden, da jeg så på Niklas. Han var super sexet. Det var verdensklasse. But tonight I'm fucking you. You know that tonight I'm fucking you. Jeg tror, alle pigerne gerne vil have en nat med Niklas i aften. Sexy. Forskellig identitet, ikke? Så er Niklas i det der 9, fordi hans ben er lidt skæv. Så får han 8,5. Piger,
drengene de har nu gjort, hvad de kunne for at overbevise jer om, at de fortjener titlen som Mr. Paradise. Men I skal også kåre en Mr. Pinlig.